Jeg kan bevise over for dig, at islam er sand, at der findes en skaber, og at Koranen er et mirakel. Jamen, hvordan vil du egentlig tage stilling til det? Og jeg er konverteret til islam i, foråret 2011. Så hvor gammel var du der, Jonas? Jamen, jeg var næsten 16, og det var i slutningen af 9. klasse. Det er også tidligt, mand. Jeg går så i klasse med en konvertit, som er konverteret i 8. klasse. Okay, så der var en, der var endnu yngre der. Så der var en, der var endnu yngre, som introducerede mig for islam på en måde, hvor det var, at jeg blev stillet nogle tankeprovokerende spørgsmål. Og så sagde hun, hvis du bliver muslim, så er du ikke min søn mere. Og så var jeg sådan, okay, super, jamen så ved jeg godt ligesom, hvor jeg har hende, ikke? Hamdullah, da jeg blev muslim, så var hun en af dem, der var mest accepterende over for det. Så det var også interessant, fordi det var noget af det, jeg virkelig skulle samle mig mod til og fortælle til hende, ikke? Der begynder jeg at tænke over de lidt større spørgsmål i livet. Hvor alt det her kommer fra, og hvad laver vi her på den her jord, og hvad skal der egentlig ske efter? Der er forskel på, at som udgangspunkt, så er det egentlig halal, men ligesom, nu skal det være det, altså når vi spiser sammen, ikke? Så allerede der kunne jeg godt se, at den der med ligesom sådan at snige den ind, og men jeg er ikke sulten i dag. Jeg er sulten, mand. Jeg har brug for at spise. Hvis der ikke er noget, der er halal, så får vi et problem, ikke? Uanset hvor lang tid man overvejer dem, og uanset hvor meget man prøver at komme frem til ligesom den gyldne mellemvej for, hvordan man præsenterer det her på en måde, som gør, at så bliver alle bare muslimer, og så er det godt, og så går vi sammen ind i Jannah i overmorgen og luksus. Man kan ikke forudse de der reaktioner, og man kan aldrig nå til et punkt, hvor at nu kan jeg servere den på en måde, hvor alle døre for udfordringer og konflikt er lukket. Det kan ikke lade sig gøre. Det er umuligt. Og så ringede jeg til hende, og så var det sådan, mor, jeg skal sige noget, og det er meget, meget vigtigt. Jeg er blevet muslim. Og så siger hun, det vidste jeg det godt. Hvad snakker du om? Jeg fik jo smidt den i hovedet med, at det her med, jamen, er du overhovedet gammel nok til at overveje de her ting, og du er stadigvæk ung og så videre, du har alt det her foran dig. Jeg går lige ind og beder eller andet. Så sneg jeg mig bare ind på et eller andet børneværelse og begyndte at bede. Jeg kan huske en gang, min lille fætter, han kom ind, og han anede ikke, hvad der foregik, så han begyndte bare at stå og snakke til mig, ikke? Og så stod jeg bare der og bed sådan, nej, nu henter han sikkert sin far og tror, der er et eller andet galt, du ved ikke? Ny muslim, og den første jul står for døren efter ens konvertering. Hvad gør man? Jeg mener, man skal sætte sig ned og sige, okay, hvad er det egentlig, jeg står overfor? Ikke? Altså for nogle af jer, så betyder jul super meget. For andre betyder jul ikke særlig meget.